Hvad gør man, hvis man gerne, eller hvis far gerne vil føde mors barn? Det lyder lidt kompliceret, men det er sådan, at her i Danmark, der kan det faktisk ikke lade sig gøre. For i modsætning til udlandet, så skal transkønnede herhjemme lade sig kastrere for at få lov til at skifte køn, og dermed opgiver de altså muligheden for at få børn. Velkommen til Alexander og Lisette. I går kunne man læse om jer her i Berlingske Tidende. Og det er jo sådan, at Alexander, du var engang en kvinde, og Lisette, du var engang en mand. Det er slet ikke til at se, kan man sige. I har fået skiftet køn, det vil sige, at I så også har fået fjernet alt, der gør, at I nu er blevet sterile og altså ikke kan få børn. Det er ikke fordi, du selv ønsker at få børn, Alexander, men du taler på mange transkønnedes vegne. Hvad er det, du synes, der er forkert ved, at man ikke kan få lov til at være gravid, hvis man har skiftet køn til en mand? Jeg synes, det skal ikke være i lovgivningen, at man skal kastreres, fordi man vil skifte køn, for man kan jo stadig have et ønske om, at man gerne vil videreføre sine gener. Og der er to måder. Enten kan man jo fryse sine sædceller eller æg fryse dem ned, og så bruge dem til senere brug. Eller nogen vælger, og det ønsker jeg ikke personligt, men der er der andre transmænd som mig, der har bevaret deres kvindelige æggestokke, så bliver gravide simpelthen. Ja. Det er en mulighed. Men så tænker man jo, altså på den ene side, så vil du gerne være en mand med alt, hvad der følger med, og derfor har du så skiftet køn. Men hvorfor så egentlig ikke også acceptere, at en mand jo ikke kan blive gravid? Jeg tror, det er et spørgsmål om at man lærer at vende sig, eller at samfundet ser lidt mere bredere på det. Fordi det er jo kønsroller, der er sat sådan sammen. Og det er jo muligt for nogen at gøre det. Ja, så hvorfor ikke bare gøre det, når nu man kan, tænker du? Ja, fordi det er en kort periode, man er gravid, og så får man barnet, og så er man jo stadig forældre. Lisette, du vil rigtig gerne have et barn. Man kan jo så heller ikke af naturlige årsager. Hvorfor vil du gerne have et barn? Jeg kommer fra en kærlig familie, hvor jeg lærte kærlighed og værdier. Og derfor synes jeg, at de kan lære også det. Så du vil gerne give kærligheden videre til dine egne børn? Præcis. Jeg tror også, hvis jeg må indskyde, at der er andre familiemønstre, adoption og insemination. Det er også andre måder at få børn. Så der er som ikke lige er den helt naturlige måde, præcis, det du mener. Så man skal bare vende sig til, at transmænd måske også nogen ønsker at føde deres egne børn. Ja. Der er jo mange, der vil synes, at det er måske i sidste ende, jeg ved godt, der er mange unaturlige måder at få børn på os. Men der er alligevel mange, der vil tænke, en mand med fuldskæg og gravid mave, det er alligevel en tand for mærkeligt. Kan du forstå folks skepsis? Jeg kan godt forstå, at i gadebilledet, at det vil se mærkeligt ud, men jeg har også vendet mig til det gennem 8 år, for jeg kender personligt flere venner, der er som mig, men der har født deres egne børn i Sverige og i Danmark, men det er jo ikke åbent sådan. Nej, i Sverige er det jo lovligt. Ja, men det er det først blevet, men de har gjort det for mange år siden, så det har hele tiden eksisteret, men jeg skulle da helt sikkert også lige vende mig til det. Hvad sker der, ikke? Men man lærer jo mere, man ser, og det skader jo ikke nogen, kan man sige. Nej. Det er jo en glædelig begivenhed at få et barn. Vi har været ude at tale med Landsforeningen for transpersoner, og her kommer årsagen til, at transkønnede faktisk ikke må bevare evnen til at få børn, når de har skiftet køn, og den skal I lige høre her. Ja. I Danmark betragtes den dag i dag transkønnethed som en sygdom. Og det betyder, at for eksempel for at skifte navn eller for at skifte juridisk køn, der skal man diagnostiseres som psykisk syg. Vi har i dansk lov en paragraf vedrørende kastration, og den er indført for omkring 100 år siden og blev brugt til kastration af seksualforbrydere. Det bruges den ikke til længere. I dag bruges den kun til kastration af transkønnede. Hvad siger I til det? Han siger her, at det er jo en gammel, kan man sige, lovgivning, som stadigvæk fungerer. Hvad siger du, Alexander? Det kan være, du skal forklare. Ja, jeg siger, at det er en gammel lov fra 1933, og den sætter os i bås med seksualforbrydere, så den skal da helt sikkert opdateres. Og at vi bliver stemplet som psykisk syge, det synes jeg også er forkert, fordi det er jo helt ude i hampen, eller det har ikke noget relevans til at være transkønnet, fordi det er noget med kroppen, der er galt. Jeg kan ikke forklare hvorfor, men der er mange andre lande, der har fjernet nu, de lavede en ny lov separat for transkønnet og fjernede stemplet psykisk syg. Ja, det lyder meget voldsomt, kan man sige. Og fjernede kravet på, at man skal steriliseres og kastreres. Det kan godt være et valg, man kan få at vælge, at jeg vil gerne lade mig kastrere, for jeg vil ikke have kvindelige ting i mig, men det skal ikke være et krav, at man... Lige præcis, ja. Hvad med adoption, Lisette? Hvorfor overvejer I ikke at gå ud og adoptere sig? Jeg synes, at det er godt for mig. Jeg vil gerne også være forældre og
være mor. Og vi skal give lidt information til vores børn om, der er sket forskellige transidentitet. Så I udelukker ikke at kunne adoptere? Det er det, du egentlig siger, men det er selvfølgelig nok svært, eller hvordan? Ja, måske er det svært, fordi vi transkønnede, ligesom med homoseksuelle, har også lov, men der er mange lande, der ikke vil give børnene til homoseksuelle par. Men I vil gerne adoptere, hvis det var det, I Ja, altså det er vores eneste mulighed, og på sigt vil vi gerne. Ja. Jeg håber, I får held til at få det barn, I så gerne vil have. Tak skal I have, Tak. fordi I kom herind. Tak for os. Jeg kan sige, at sundhedsministeren faktisk er i gang med at undersøge, om den nuværende lovgivning, som altså er meget gammel, kan ændres.